fedeste i sidste sæson? Lyngby med god stemning i den sidste kamp. Ja, hvad har vi der? Ja, det må blive Sønderjysk. Nu har jeg kun set kampe fra Hillerød, men jeg har ikke selv været der endnu. Men ellers så synes jeg, at Jammerbugten. Det må være Nikolaj Jørgensen, da han var på toppen i FCK. Han kunne lære det hele. Han kunne få den til værste også, men han kunne lave en tunnel på det. Der har også været nogle gode nogen. Jeg synes, Magnus Lefien i Esbjerg, han var sgu en dygtig boldspiller. Det var fuldstændig umuligt at tage den frem til træning. Det var nok startdebuten i Parken i den første kamp. Ja, det var det. Ej, jeg nyder mest at se Messi med kuglen på en god dag, men man må også bare tage hatten af for, hvordan Cristiano han gør tingene. Ja, men Messi er i det. Fredericia. Hurtigst på banen, der er lige røget nogle hurtige nogen. På de første meter er Patrick Hegelund. Der havde vi en udlandsmarker sidste sæson. Men den her sæson, der må det være Mathias Christen. Ja, det er Nelly Kanten. Ja. Ja. Det er svært. Hvis det ikke skal være en selv, så er Mathias jo god til at lave clown citater og parodier. Ja. Nicolaj Ritter. Isse, det er Valance. Hvis han bliver lidt sur til træning, kan der godt komme en hård takling. Det var helt sikkert Kierkegaard sidste sæson, men i år der er den sværere. Det må være måske Nicolaj Ritter, der fitter lidt for ham. Mig selv. Alexander Jensen. Noget helt klassisk skædel. Det er Patrick Elon. Han fortalte i går, at han lavede en fantastisk vlog. Inspirerende. Det må være Jeppe Gertsen. Der er ikke mange tatoveringer i klubben. Ja, pas. Hvad giver vi den? Oliver Olsen.
det bestemmer han selv jo, men hvis han bliver ved med at imponere, så skal han nok blive til noget.